Ja. Der er det... ja. Altså, jeg ved sgu ikke... jeg synes, altså, der er også det der med fodbold... fodboldklubber, når de skal fyre en træner. Ja. Så bliver de ved med at sige... hvad hedder han? Jesper Christensen? Nej, han hedder noget andet, ikke? Ja. Han er i hvert fald træner for Brøndby. Ja. Og vi har ingen planer om at fyre ham. Og så går der 6 timer, så er han fyret. Ja. Og der bliver de nødt til, at de må ikke sige det før, at det kommer ud som børsmeddelelse. Eller, Ja. Der er det der, sådan, man kalder corporate speak. At Ja. der er noget, vi gik en anden vej, eller at man kan ikke sige, hvad... ja, vi er enormt glade over, at han var så fed, og sådan, for fanden fyrede ham. Så, Ja, vi er meget taknemmelige for de mange års samarbejde, og sådan, altså... Men tror du ikke også, at altså, det er jo løgn, og folk ved det jo godt. Jo. Jeg tror ikke, folk irriterer sig over det. Jo, helt vildt. Men det synes jeg også tit med politikere, hvor man kan tænke, Ja, kan for du ikke satan. bare for fanden sige det, som det er? Ja. Sig det nu. Jeg vil have mere respekt for, hvis du bare sagde, Ja. det siger min spindok, hvad jeg skal sige det her. Eller... Og der var dengang med Anders Fogh, som det var, skulle være NATO-direktør, eller hvad det var, han skulle være, ikke? Hvor han blev ved med at holde på, at han ikke søgte jobbet. Ja. Og det der, og så søgte han det selvfølgelig og fik det. Ja. Og så var der nogen bagefter af de der kommentators Engel og de der, som siger, ja, men det bliver lige så snart, han siger, at han gerne vil have jobbet, så kan han ikke få det. Ja. Og det er jo en meget sjov ting, fordi altså, vi andre lever jo også noget, at der er nogle ting, vi ikke kan gøre, fordi så får vi ikke jobbet, og det må vi gøre. Ja. Men det er ligesom accepteret, at han er politiker, jamen de lyver om det der. Ja. Det jeg synes, det var noget mærkeligt noget.